Hej, mit navn er Eva Vig. Jeg har sådan et lille værksted, hvor jeg laver undervisning og laver mine egne malerier. Jeg vil give jer et lille tip til, hvordan man kan bygge et motiv op på en bund, man har i forvejen, så den kommer til at fremstå rigtig tydeligt og skarpt. Mit galleri og kanalen her hedder Galleri Evig, og du kan også finde mig på Facebook. Jeg havde faktisk fået til opgave at lave et par billeder, hvor den her fine sommerfugl, den indgik. Og baggrund og hvordan den ellers er bygget op, kan du faktisk se i en lille video, jeg har lavet, der hedder Valentins sommerfugl, hvor også de her hjerter indgår. Men det var et sødt brudepar, som godt ville have det her til at ligne noget af det, som de havde sendt ud på deres bryllupsinvitationer. Og her får I sådan en vy over de to lærere, som er 50x50. Og jeg har simpelthen været inde og lægge sommerfuglene ind med titaniumshvid maling. Ikke helt massivt, men bare lige givet det en god bund, ligesom hvis man giver gesso på en baggrund. Så oven på mit baggrundsmaleri har jeg lagt dem. Så har jeg jo fået deres bryllupsinvitationer, og det er jo denne her sommerfugl, som de var lidt interesseret i at få lagt ind på maleriet i forskellige fasoner. Så det var opgaven. Min farvepalette består af faktisk 5 farver. Lige i første omgang er der kun 4. Men jeg har været inde og finde sådan lidt flydende farver, jeg har fra Golden. Og det er henholdsvis turkis. Og så er det Prussian Blue, og så er det en pink. Så har jeg selvfølgelig min titaniumshvid. Og det, I kan se mig hælde op nu, det er glazing medium. For det er altid rart lige at have, når man arbejder med de her små ting. En god pensel, meget lille pensel, og en endnu mindre pensel til detaljer, er de værktøjer, som jeg bruger til det her projekt. Jeg kommer til at bruge lidt flere undervejs, men det er de her små, som jeg har gang i. Og så speeder jeg lige videoen op, mens jeg maler og fortæller imens. Ja, jeg kommer lige til at vise jer på lidt forskellige af sommerfuglene, hvordan jeg gør det. Men jeg starter egentlig oven på de hvide felter, jeg har lavet, med at lægge en god bund. En mellemtone, ikke en helt lys, ikke en helt mørk. Dog synes jeg, at den skal være temmelig lys i bunden. Hvis I husker referencefotoet, så er farverne allerinderst, de er lidt lys. Men ind mod selve sommerfuglens krop, der stråler der ligesom lidt mørke ud fra. Så de skal også markeres ind med den mørke af mine farver sådan lige i første omgang. Bare som en bund, hvor, så jeg også kan se. Så jeg har det selv ligesom min reference, hvor jeg lægger farverne ind. Jeg sørger for at blande vådt i vådt hele tiden, så jeg får nogle fine overgange, der ikke er ret tydelige. Jeg kommer også en del hvidt i, som I kan se, og igen mørkt ud til kanten, fordi jeg skal også lige have placeret en lille smule af det pinke. Og hvis ikke det hele skal blive lilla, så er det vigtigt, at jeg ikke har for meget blå der, hvor jeg blander pink i. Så ikke få blandet de to farver lige der, medmindre man selvfølgelig vil have lilla, så er det jo også en mulighed. Ja, undervejs vil jeg også se mig bruge, ud over glazing-mediet, som jeg bruger at blande med, så for at få det til at glide ind i hinanden, så bruger jeg også fingrene. Det er jo let, det sidder lige ved hånden. Ja, og så lige om lidt, så viser jeg jer en anden sommerfugl, som jeg startede på. Der er jo mange sommerfugle på det her billede, hvor min tilgang er lidt anderledes, og så kan man jo vælge at gøre, som det nu passer bedst til ens temperament. Jeg begyndte nok at tænke, nu der er mange sommerfugle i det her, så jeg skal være lidt mere, min tilgang skal være en lille smule mere pragmatisk.
Samtidig så har jeg også fundet mig en pink fra system 3, som er lidt mere fast i formen. Det er en almindelig akrylmaling i stedet for den flydende, for det var som om den ville ikke rigtig give mig nok pink på vingerne. Og hele tiden, når man laver det her, så skal man jo tænke i, at der kommer et lag ovenpå, som går ind ligesom og sætter rammerne for sommerfuglen. Lige nu kan I se, at jeg også lægger lidt grønt ind for at skille vingerne fra hinanden, for at prøve at ramme den der baggrundsfarve. Det giver også en lille smule grønt på vingerne nederst. Selve sommerfuglens krop er faktisk også en grøn, jeg har blandet, så den, hvad skal man sige, fremstår lidt anderledes, og ikke bare mørkeblå og falder i med vingerne, men man giver lige en anden tone, stadigvæk meget mørkt, til den her sommerfugl, men så man kan se, der er noget krop derinde også. På det her tidspunkt skal der ikke så mange detaljer på, da det handler om bare lige at få blokket nogle farver ind. Når det første lag i sommerfuglen er lagt, så finder jeg en helt tynd pensel frem, som jeg nu skal til at indramme min sommerfugl med. Og jeg finder lige lidt af den helt mørke Prussian Blue, og så har jeg jo også denne her flydende, som jeg bruger. Og jeg blander dem lidt sammen, fordi så får jeg sådan lidt mere flydende konsistens, og den er nemmere, når man skal arbejde med helt små linjer. Man kan sige, at hårene på min pensel er også meget korte, og det betyder, at jeg kan meget bedre styre, hvad jeg laver. Og jeg laver de her små muslingetakker ude på kanten. Det kan måske være lidt svært at se på videoen, men den får lige en kant, fordi på det her tidspunkt handler det om at lægge detaljerne ind. Og de detaljer, man får øje på, når billedet er færdigt, er blandt andet den her kant, og jeg skal bruge den kant også til at lave de små hvide øjer, som også ligesom giver en effekt på sommerfuglen. Men I ser mig lave sådan en fætter her, og jeg speeder lidt op, så jeg håber, I kan følge med.
Og nu vil I også se mig lægge fælderne på den anden side af sommerfuglen, hvor jeg ikke har fået lavet mine, skal man sige, fået trukket baggrunden mere ud. Det kan man selvfølgelig også, men det er den bedste effekt, det er jo, når man bruger den bund, man har lavet, og så ikke maler den over, så kommer det mere tilfældigt. Men det kan lade sig gøre at sidde lige og nutter lidt med farverne, så de også kommer til at se tilfældige ud. Det aller sidste, jeg gør, er at faktisk stikke ind i den hvide titaniums hvide maling og sætte nogle små dutter i forskellige størrelse. Det giver det sådan lige et lille eventyragtigt touch her til sidst. Og sjovt nok, så gør det altså bare et eller andet for billedet og for fuglen der, sommerfuglen. Så, som jeg i hvert fald synes er sådan lidt, det giver lige det sidste touch. Men det kan man jo gøre alt efter temperament. Så jeg håber, at det har givet en idé til noget, I kan lave derude. Ja, og så lige et lille blik på det færdige resultat, som det kunne se ud, og man kan selvfølgelig bruge masser af andre farver, det er kun fantasien, der sætter grænserne. Og de to billeder kom i sammenhæng til at se sådan her ud. Egentlig en helt godt tilfreds med resultatet. De kommer nok ud af billedet, som jeg gerne ville have dem, de her sommerfugle, uden at de overtager. Og det er sådan nogle ting, vi arbejder rigtig meget med på galleriet. Så jeg håber selvfølgelig at se dig herude, enten som kunde, hvis du skal have lavet et projekt, eller som kursist, hvis du vil ud og lære nogle af mine tips og tricks. Jeg håber, du giver videoen en like, og hvis du abonnerer på min kanal, så ser du selvfølgelig, når jeg uploader noget nyt. Det var dejligt, du kiggede med.